Der er omkring 3.500 prostituerede i Danmark. Kvinderne kan deles op i 3 grupper. De gadeprostituerede, escortpigerne og så pigerne, der arbejder på et bordel eller en klinik. Ja, men jeg var blot 16 år gammel, da jeg sidder inde på mit værelse, og jeg havde som sagt en rigtig skidt barndom. Og så kommer min onkel ind til mig og siger, Trine, kan du tage dit tøj af og lægge det op i sengen? Og så gør jeg, hvad der bliver sagt, for det var jeg blevet opdraget til. Og så bliver jeg faktisk voldtaget mod min... Nogle danske piger, der går på gaden, de er alene om det. De har ikke noget. Der er ikke nogen, der sådan... De sælger sex for at få penge til stoffer. Der er rigtig mange sådan, historier, og sådan, jeg har talt med kvinderne. Og sådan, der er nogen, der kommer fra kernefamilier, og de bare fik de forkerte venner på det forkerte tidspunkt. Nogen begyndte på stoffer tidligt og skulle bruge flere og flere penge til at finansiere deres forbrug. Altså stoffer er generelt fællesnævner i mange af de her historier. Men man skal også huske på, om kvinderne tager stoffer, altså inden de kommer i prostitution, og man så skal bruge flere penge, kan man sige. Men der er også nogle kvinder, der er i prostitution, fordi de skal tjene penge til noget andet. Og så simpelthen for at overleve alt det her, for ligesom ikke at følelserne trænger sig for meget på, begynder at tage stoffer. Så om det ene kommer først, eller det andet kommer først, det er ikke altid til at sige. Selvfølgelig påvirker det, selvom de tjener mange penge. Der er jo det med de her kvinder, at nogle gange, lad os sige, de danske prostituerede, der arbejder alene på gaden, det er jo en gruppe. De bruger ofte deres penge på stoffer. Men så er der jo alle de andre, som har nogle bagmænd, som vi selv var inde på, ikke? Jo. Mange af de penge, pigerne tjener, går til bagmændene. Ja. De går til leje af klinik. Det er jo ikke gratis at pigerne at være på altså, når jeg siger klinik, så mener jeg også bordel, ikke? For at være på et bordel, så betaler man jo penge til både telefonpigen og til ham, der holder vagt, og til hende, der ejer bordellet. Og det er jo lovligt i Danmark. Altså det der med at tjene på andres prostitution. Men det er altså noget, der finder sted. Jeg mener ikke, altså det man har snakket om det skulle kriminaliseres, sådan så de mænd, der går til prostituerede, eller det er prostitutionsmænd, at de vil skulle kriminaliseres. Det mener Venstre ikke, at man skal gøre. Man har det jo i Sverige og Norge, og der har det jo ikke vist sig på nogen måde, at det har haft nogen gavnlig effekt. Det som er problemet, det er, at hvis du kriminaliserer kunderne, så lægger du jo alle de der ting ud i et kriminelt miljø. Og det vil sige, at det bliver meget mere farligt for de prostituerede, fordi det stopper jo ikke, altså. Ofte er det sådan, at prostitutionen i Danmark er delt op i etnicitet. Det vil sige, at hvis der er en dansk bagmand, har tit danske kvinder arbejdende for sig. Og hvis bagmanden er fra Nigeria, så kommer pigerne også fra Nigeria. Her er der ikke noget med, at man står sammen som nationalitet og vil beskytte hinanden. Det er en barsk virkelighed. Escortpigerne er helt sikkert dem, der tjener mest. De har ikke, hvad kan man sige, de har ikke så mange udgifter til leje af lokaler og alt sådan noget. De har til deres chauffør og til noget til det bureau, de er tilknyttet, ikke? Ja. Men de tjener mange penge, og så køber de måske nogle ting, og de køber noget tøj, og de køber, ja, hvad ved jeg, kostymer eller stoffer, eller hvad ved jeg. Men mange af de materielle ting, som fjernsyn og sådan noget, som de køber, når de så engang stopper i prostitution, så smider de det hele ud. Fordi de kan ikke holde ud at se på det, fordi det er købt for prostitutionspenge. Så det er altså meget, meget, meget kort levetid, de her materialistiske ting her. Ja. Og man bliver altså afhængig af pengene. I Danmark har der været rigtig mange diskussioner, om det skulle ulovliggøres at gå til en prostitueret. Selvom der er nogle undersøgelser, der viser, at der er blevet mindre prostitution i både Sverige og Norge, så er dem, der har lavet undersøgelsen, også dem, der valgte at lave dette lovforslag. Derfor er der mange, der mener, at disse undersøgelser ikke stemmer overens med de rigtige tal omkring prostitutionen i Sverige og Norge. Der er mange, der mener, at hvis det ulovliggøres i Danmark at gå til en prostitueret,
så vil det hele ske i et mørke. Ligesom det vil blive farligere, fordi at man ikke ved, hvad der sker. Det viser sig faktisk, at antallet af gadeprostituerede i Norge er steget med hele 70% siden forbuddet. De er gået under jorden i det skjulte. Der er jo forskellige typer af prostitution. Man kan være gadeprostitueret, og så kan man være det, der hedder klinik. Så det er det, man kalder sådan bordelprostitueret, og så kan man være escortpige. Og det er ligesom 3 forskellige segmenter, eller 3 forskellige områder. Ikke? Jo. Gadeprostitueret, det er helt sikkert, lige meget om vi snakker dansk eller udenlandsk, dem der har det værst. Altså, det er farligt at være på gaden. Det er rigtig farligt. Når de skal stige ind i en bil eller noget andet, så har man ikke særlig lang tid til at vurdere, om den her kunde er farlig eller ej. Altså er det en kunde, der bare vil købe sex, eller er det en, der vil gøre dem noget? Meget, meget kort tid, ikke? Og man er jo alene i den her bil med de her kunder. Hvis vi snakker sådan mere bordelpiger eller klinikpiger, jamen så har de jo heldigvis nogle mennesker omkring dem, som de kender. De har en telefonpige ofte. Ofte er der en eller anden form for, jeg vil gerne kalde dem udsmider, men der er noget sikkerhed sådan forbundet med det på en eller anden måde. Så de kvinder, der har det der, de har det trods alt, de er mere sikre i hvert fald. Escortpigerne, som kommer ud, de har næsten altid en chauffør med. Og den her chauffør, han kører dem fra der, hvor pigerne er, til der, hvor de skal hen. Men han holder også vagt ude foran døren. Han holder vagt, så hvis pigen ikke kommer til aftalt tid, så kommer han altså ind. Så der er også noget sikkerhed. Så det er helt sikkert gadeprostituerede, der har det værst. Mange af de prostituerede kvinder starter deres branche som meget unge. Ofte omkring 18, 19, 20 år. I starten synes de, det er fedt at arbejde med og vil blive ved i lang tid. Men som de bliver ældre, begynder det at påvirke deres følelser og dømmekraft. Og de begynder at mærke, hvordan det påvirker dem dårligt, at de er prostituerede. Jeg vil lige være gå helt fast på, at det er ikke alle de uddannede kvinder, der er handlet hertil overhovedet. Mange af har, fordi at det også er rigtig fattigt der, hvor de kommer fra. De ikke har nogen muligheder der, hvor de kommer fra. Og de ved godt, at de skal op og sælge sex. Det ved de godt. Fra hvilke lande er det? For eksempel Nigeria og Rumænien og sådan noget. De ved godt, at det er det, de skal. Men altså, så kan man jo så spørge mig, tror jeg på den lykkelige luder? Nej, det tror jeg ikke. De udlandske prostituerede, der arbejder i Danmark, er ofte dem, der har det allerfarligst. De har nemlig ikke bare mulighed for at gå til politiet, hvis de fx bliver voldtaget eller er udsat for andet vold. Fordi at de har risiko for at blive smidt tilbage, hvis de opholder sig illegalt i Danmark. De kan blive smidt tilbage til det land, de oprindeligt kommer fra. Og hvis de er stukket af fra familie eller krig eller andre ting, kan de være meget bange for at blive smidt ud af Danmark. Hvis en udenlandsk prostitueret opholder sig ulovligt i Danmark, betyder det også, at kvinden ikke kan benytte sig af de offentlige myndigheder. Så hvis hun fx skulle gå hen og blive gravid, kan hun ikke bare gå ind og få lavet en abort, som en dansk prostitueret ville kunne. Derfor er der rigtig mange af de udenlandske kvinder, der arbejder som prostituerede, som vælger selv at lave en abort ved hjælp af strikkepind eller andre redskaber, som slet ikke er beregnet til den slags indgreb. Altså generelt kan man så sige, så er mit indtryk helt sikkert, at det her det er en hård oplevelse. Det er en rigtig hård oplevelse for de her kvinder. Der er nogle kvinder, som man kan sige godt kan ryste oplevelsen lidt af sig, men selvfølgelig påvirker det. Jeg synes, man skal tænke over, hvem man laver lovgivning for. Mit hjerte banker for de her kvinder, som har det rigtig dårligt. Og jeg tror ikke, hvis jeg tænker mig rigtig godt om, og tænker mig, hvor meget jeg egentlig kender de her kvinder i miljøet, jeg tror ikke, at det vil hjælpe, at vi lovgiver om det. Hvis vi gør det ulovligt, at mændene, hvad kan man sige, ikke må købe sex længere, så er der de helt almindelige kunder. Når jeg tænker de helt almindelige, det er dem, der bare vil have sex, eller hvad man skal sige, helt almindelige kunder. Det kan godt være, at de bliver bange og ikke rigtig tør, fordi det her det er ulovligt, og de er bange for deres familie, for at blive og sådan. Men det betyder også, at kvinderne, man kan sige, de kan jo ikke længere bare stå på gaden og få kunder, fordi at politiet overvåger dem, og de her kunder, de tør ikke komme. Så kvinderne er mere afhængige af, kan man sige, at arbejde i det lukkede land, eller man kan sige mørke. Og hvis kvinderne arbejder i mørke, hvem skal så beskytte dem?
Debatten om, hvad der skal ændres i vores samfund, fortsætter. Hvad skal der ske for, at sikkerheden omkring købesex bliver større? Er det kunderne, der skal ulovliggøres? Eller er det kvinderne? Det vigtigste af det hele er i hvert fald, at kvinderne får noget mere sikkerhed og noget hjælp. When you stand there holding that gun, when you stand there holding that gun.